sammen lige X to the stream. Og det gør jeg så her i skateboard, hvor jeg så skal skateboard ned i den her kæmpe bakke. Prøv lige at se. Det er så vildt. Det er mega vildt. Og det gør jeg selvfølgelig uden at melde eller noget som helst, for jeg er jo pro. Og husk nu børn, sikkerhed frem for alt, jeg er professionel. Prøv ikke det derhjemme. Så gør vi klar. Så tager vi lige X to the double stream. Det er nu altså vildt. Nu kører jeg over den her, som er lavet af beton. Au, det går ondt. X over Malmø. Og så ud over kanten. Med mindst 80 km/t. Måske mere. Kan jeg ikke lide her. Her kommer så. Hvor det er den her store bakke her. Jeg skal se, hvad der sker. X to the mega stream. Here it goes. Ja. I'm ready. Skal du skide? Det der. Det er ikke sjovt, lad mig grine. Lad mig gøre sådan noget. Det der, det var den kant, der ramte mig lige i røven. Det gjorde ondt. Husk børn, jeg er en top professionel. Prøv ikke det her derhjemme. Ja. X to the 3-double stream. Nu bliver jeg vild. Jeg tager sådan den her ud over bænken. Woo! Det er sandt. Jeg vil nok sådan lidt sende det til mig, når jeg går lige for mig senere. Så skal vi ikke bare prøve det? Det er ikke sikkert, at jeg får ret nok fra dem. Skal I ikke holde pause, eller? Ja, okay. Go. Det kan jeg godt lide. Og det kører videre. Det kan jeg godt lide. Det skal nok blive sjovt. Vi laver simpelthen en forbedret udgave af den med sandkassen tidligere. Ikke med sand, men med græs. Ja, jeg ved bare. Jeg kan komme til Flandern i stedet for. Skal ikke bare skride? Ikke hvad? Er du okay? Jeg er ikke engang ud over.
Jeg kommer til det her. Og så der med et stup her. Så vælger jeg sådan bag sådan noget side, kørt meget videre. Nå helvede. Satan, mand. Jeg kommer til at dø. Jeg er en eller anden tøvstreng. Jeg så lige før den tælt med, så ikke godt ud. Så jeg tager den bare lige hernede fra. Det kommer til at gå ondt. Det er jeg rimelig sikker på. Har jeg en skadeforsikring eller sådan noget i den stil? Nej, okay. Jeg bare prøver det. Jeg bliver nødt til at tage igen. Er du død? Var det rigtig sjovt at gå væk. Jeg har lige et spørgsmål. Hvad sker der, hvis jeg falder ned og slår hovedet i den kant der? Ja, så dør du. Hvad sker der, hvis jeg sådan falder ud til det siderne? Kvæstelse. Jamen, jeg tror vist ikke, der er nogen vej udenom. Okay. Det er altså X to the stream. Og jeg er fucking nervøs. Fucking nervøs. Ja. Kom nu til, dreng. Det var godt. Det gik faktisk ikke så hurtigt, der ret. Sådan. Altså, jeg ved ikke helt med sådan på fødderne. Jeg ville være nede, men på maven er faktisk en god idé. Try. Keep it on. Han tøver. Okay. Pas på hovedet. Knæ. Ikke ondt. Slog du dig? En lille smule. Hvor fuck blev det? Ah, der. Nu kører vi X to the mega stream.